talent, og det er jo dig, Kate. Jeg skal synge en sang, der hedder Vi passede på en prik. Ja. Den er sådan lidt, normalt så er det jo kærlighedssange, og det hele er så dejligt. Den her, den er sådan lidt bagvendt, kan man sige, hvor det hele, man tror, det er godt, og så går det bare ned ad bakke igen og slutter. Jamen, sådan er det jo. Sådan er det jo. Ja. Det går jo også ned en gang imellem, ikke sandt, Kate? Det gør det. Det er ikke altid godt. Men nu skal det gå opad. Nu skal det gå opad. Nu skal du op og trykke den af, nemlig, og vi glæder os. Så går du op til scenen og gør dig klar. Tak skal du have. Ja. Og mens at Kate hun gør sig klar på scenen, så skal jeg jo lige huske at minde om, at vi altid er på udkig efter nye talenter her til hjørnet. Så hvis du har lyst til at være med herinde i Talenthjørnet til næste år, så gå ind på vores hjemmeside charlietv2.dk, så kan du læse meget mere om, hvordan du sender materiale ind til os der. Så er vi klar med aftens anden bobler. Vi passede på en prik. Det tog dig 2 sekunder at krølle det brev, som det tog 2 dage for mig at skrive. Jeg gav mit bud på, hvad det var, der gik galt, og at jeg håbede på, at du ville blive. Vi passede på en prik, men prikken den blev mindre, og pludselig var den væk. Da alt var nyt og smukt, var det er muligt at tro, at når en stemme dag kunne skille os ad. Men livets skygge bredte sig ind på os 2, og kærlighed kan pludselig blive til had. Vi passede på en prik, men prikken den blev mindre, men pludselig var den væk. Var vi naive at tro, at vi var noget specielt, at vores kærlighed kunne holde reelt. Jeg gav mit bud på, hvad det var, der gik galt, og at jeg håbede på, at du ville blive. Vi passede på en prik, men prikken den blev mindre, og pludselig var den væk. Tak til Kate for aftenens anden bobler. Vi passede på en prik, og velkommen tilbage på scenen.